Sidder du og mangler FIFA coins, så tjek billige FIFA coins på tjek ud og brug rabatkoden FIFAQack og få 5% rabat. Hej alle sammen, og velkommen til episode 5 af Chili Turneringen. Og vi ser her lækre TK Play of the Week. Ja, men ja, det er Malte og Philip, som der skal spille. Og kom du ud, Randers. Philip her har ikke noget at spille for. Han har tabt, og han skal spise chili, det er jeg sikkert nu. Fuck. Jeg lader to lækre mål. Kom så, gutter! To fuck, hostet. Jeg bliver mad nu. Det kan jeg mærke. Så jeg finder i hvert fald. To hostet. Det er Marquinho, det er fandme nok. Kom nu ind med kroppen. Du får en touch der, mand. Godt pres. Okay, det her det er altså slet ikke realistisk. Så er det, så er det en brysttæppning, den kan jo gå i så langt. Nej, hvor langt. Hui! Jimmy! Nej, det var fordi midtbanen, de endelig bare starter turen hjemme af. Men prøv at kigge da, så rap det op på hende. Men så ser jeg en gravid kvinde, så kaster 5 minutter efter hende. Hold up. Hold nu kæft, hvor er de elendige. God første halvleg. Hvad er den, drenge? Randers på vej mod sin første sejr. Jeg gider fandme ikke breaket. Oh. Nej! Oh. Hold up. Jeg tror, han er topscorer i turneringen. Åh, kom ud der, oh. Man. Oh, kom ned. Nej, du må ikke lade ham få bolden igen da. Jeg synes sgu, at han er den anden bedste spiller i Premier League. Jeg vil sige, at jeg lige efter. Ja, det er sgu da jo. Jeg skal ikke se en pussy. Pas på plafminister. Plafminister, hvad fanden laver du? Kom nu, jeg skal få med en vinde. Hvad er en min? Ven min. Nej. Oh. Are you sure? No. No, bro. Hvad? Prøv da lige at tage bolden med dig, når du kommer ind foran. Oh. Ja. Godt hjørne, spart, mand. Så er vi hele med op. Lortet med op. Så er der kraften med at løbe på. Oh. Skriv ned. Oh. Kill him. Nej, kill nej. Du er ikke nej. De kan jo skyde. Man fylder blot sidst med stil. Ja, det blev en 1-1'er. Og 70 likes for den aller sidste episode, hvor det hele blev afgjort mellem mig og OS. Eller Anders. Sådan, Anders blev kaldt. Og ja. Ses.